Jo, drenge og piger, velkommen til min kanal. Kanalen med et formål i livet. Og skaffe en Tinder-date. Velkommen til, drenge og piger. Som vi se nu. Jeg skal til at optage #2 Tinder. Det bliver fedt. Lad os springe ind i det for helvede. Så tænker jeg lige, vi skal samle op på pigerne, som vi skrev til sidst. Lige for at se, om der er nogen, der har svaret. Om der er nogen, der lige har taget et bid. Fedskrogen. Jeg skal lige trække til. Det er ikke godt råd. Så vi går bare ikke direkte i gang her. Der starter vi ud med den med telefonnummer, hvor jeg har glemt mit telefonnummer, om jeg kan få hens. Så skriver hun nej. Der kan man så sige, det er ikke hver eneste gang scorereplikken virker. Det er lidt noget pis. Til gengæld så kan vi få en Snapchat. Så det tænker jeg da bare, den håber vi der bare lige på, så skriver vi. Ja, Chuck. Der har vi allerede fået det første ud af det, vi gerne vil. Der har vi fået en snap. Så er der lidt dirty snap videre, når videoen er færdig her engang. Vi skal se, hvad det er. Så er en, der har skrevet her. Giver bare mening, det der. Der kan jeg se, at jeg har lavet fejl i teksten. Det er jeg ked af. Det fikser vi. Vi går ind. Vi skal have nogle nye likes. Og så er der bare nogle fucking kraner, der slet ikke har svaret. Dem skal vi ikke bruge nu. De skal bare væk. Væk. Så vi går bare i gang. Kom igen. Vi skal bare højre. Højre. Hun er faktisk meget lækker, hende her. Ja, så er det synd, de fuckhoveder ikke kan se hende, hva'? Okay, hun er model, simpelthen, hva'? Hun er livredder i Dyr Sommerland. Så nu kan vi faktisk gå ind og bruge en livredder joke her. Og så nogle gange ikke. Så virker appen ikke. I kan se, hvor mange jeg har liket, uden at få et like tilbage. Det er det nederne Tinder. Det virker ikke altid. Appen, den fungerer simpelthen ikke. Altså, det er kun nogle gange, hvor jeg får likes. Så jeg skal faktisk skrive en klagebrev til Tinder. Det har jeg ikke lige fået gjort endnu. Det... Bum. Her har vi det første like on the video. Som I kan se i billederne. Det er jeg er sikker på, det er de tøts, der lige er blevet skubbet lidt op, der hjælper på det. Når det er sådan, man har liket en person, så er det vigtigt, at man går ind og så kigger på billederne og ser, om der er noget, der er interessemæssigt, som man kan bruge til at vælge den perfekte joke. Til at komme i kontakt med folk. Det er det, vi gerne vil have. Og det er der ikke, kan man se. Hun har bare en billede. Hun har et sort-hvidt billede. Vi skal ikke hjem. Vi skal videre. Det er sådan, når man starter med at skrive den her besked, så er det vigtigt, at man lige skriver hej søde, da det giver sådan. Så kommer man sådan lige lidt introduktion, og så synes, hey, han synes, jeg er sød. Jeg skal lige se den her mading her, og så skal man se, om hun kan byde på. Så er det nu. Nu er det vigtigt. Nu har vi lagt mading ned. Hun svømmer lidt rundt om. Hun kigger sådan lidt. Hvad skal jeg se? Og så hvis det er noget godt, og så skal vi trække til. Det her er den svære fase i at score en kommer. Så jeg starter bare ud med stille og roligt. Vi starter stille og roligt ud her. Skal jeg gøre dig til enlig mor? Spørgsmålstegn. Og så lige sådan en postkasse, der er åben. Afsted med den til søde Nicolina. Vi springer videre. Vi skal videre. Okay. Hun har et par seje solbriller på hende her. Lad os lige, hun er 21. Hun ser faktisk okay ud. Måske lidt meget makeup. Business College simpelthen. Okay. Okay, der er en lille tekst her. Den kan vi lige kigge lidt på. Der står her. Jeg søger en fyr, der er pisse jaloux. Tjekker min mobil, når jeg ikke ved det. Skælder mig ud konstant. Det vil sige, at jeg søger en bodyguard, som elsker fodbold så meget som mig. Altså, I har jo set mine billeder, ikke? Bodyguard-kroppen, den er der i hvert fald. Jeg er fucking huge. Fodbold. Nu, altså, jeg har jo siddet og set fodboldkamp i dag, så det vil jeg vil sige, at det får hun da. Det liker vi da. Så er det bare så fucking ærgerligt, at appen den er så fucking ødelagt, at man ikke kan...
Vi skal have skrevet Claybreak til Tinder. Det duer ikke, at appen ikke virker, når vi skal bruge den. Altså. Vi må op på hesten og videre. Så har vi bare andet like for today. Yup. Og selvfølgelig smider vi da lige en lille sød besked med på vejen. Lige se om hun er klar på at byde på krogen. Noget liv. Vi skal lige tjekke livsstil. Hun er sød nok. Der skal ikke mere til. Det er perfekt. Jeg har den perfekte sporreblik til den her. Så længe jeg har et ansigt. Komma. Det er vigtigt, at man er rigtig med grammatikken. Så kan jeg se, at man er sådan lidt klog. Har du et sted at sidde? Udtegn. Lige sådan en lille fræk blinkesmiley med. Jeg skulle da et like. Altså det vigtige er, hvis man er på Tinder, skal man ikke være kreativ. Og igen, det kan godt være, at de ikke har så pænt ansigt, ikke? Men så længe, hvis man kan se, at de har en god nums eller et par gode bryst, så skal man da bare hoppe med på vognen alligevel. Så kan man da bare få noget. Så er det da bare en pose over det. Det er bare ikke heller. Altså det ansigt betyder ingenting. Det er personligheden, der tæller. Husk det ikke, ja. Hvis de har en god personlighed, så er det lige meget, hvad man. Hun siger, at det ikke særlig pænt. Hun får søgt lige væk. Nej, vi skal holde lidt standard. Så får man et billede her. Hun er i hvert fald ikke 20, men hun får da et like alligevel. Altså, det er sjovt nok at være på Tinder, ikke? Det er sjovt at bare det, når fucking appen ikke virker. Altså, jeg kan ikke gøre for, at de ikke liker mig. Tinder database, den trænger til at blive opdateret, tror jeg. Jeg tror, det er der, den ligger. Og så når man er så gavet som mig, så kan jeg kan gemme min telefon på ryggen. Og så kan jeg blive ved. Jeg kan blive ved med at swipe til højre. Og så kommer jeg ind på en profil. Okay. Hun har en. Alle de gode, skal ikke kaste min telefon. Alle de gode piger, de liker ikke. Nogen, der ser med i videoen, som har en mail til Tinder. Smid den lige i kommentaren, så skriver jeg lige hurtigt klagebrev og siger, at det hjælper simpelthen ikke, at den ikke virker. Det er for sindssygt, det her. Der er ingen, altså der er ingen, der liker. Det er for sygt. Så er det jo bare ikke sjovt at være på Tinder. Nogle gange ikke. Så jeg har sådan et lille godt trick her i baglommen, man lige kan klasse frem, hvis det er. Nogle gange så det er fordi, der er et pattern. For til jer, der ikke ved, hvad et pattern er, det er det er som hvis man spiller roulette. Så hvis man kan se, at den er blevet rød 3 gange, så bliver den ikke rød 4. gang. Det er pattern. Så lige for at bryde pattern, ikke? Så kan man lige, selvom hun er fin nok, så kan man lige vælge, så tager man lige 2 til venstre. 3 tager man lige til venstre her. Og så er det fede af, ikke? Det er, når jeg swiper til højre, så får jeg et like. Der har vi vel. Nu har vi brudt pattern. Det er det, jeg snakker om. Jeg tænker lige, at vi skal lige smide en lille sød besked til hende, og selvfølgelig skal vi det. Yes, hun ser meget godt ud. Hun ligner en, der godt kunne måske være lidt vild med Pokémon. Så vi lavede fejl i den sidste Pokémon, så må vi jo Pokémon score, så vi laver lige en ny her. Hvis Tinder Go var opfundet. Det er sygt nok ikke, at fordi jeg har brugt den Skoda så meget, så stavekontrollen går ind og tager over, så den lige retter til Tinder Go. Det er fuck nice. Det kan I finde ud af, hvordan man gør på nettet. Komma, havde jeg fanget dig. Og så fordi den er sådan lidt fræk, den her, ikke? Den er lidt fræk. Så laver vi sådan en smile, der slækker sig rundt om munden, for det kan de godt lide. Apropos, når man snakker om Pokémon, så kommer der kraftigt med en Pokémon-reklame frem. Det er fordi, de holder øje med mig. Der er nogen, der holder øje med mig. Det er fordi, jeg har en idé om, jorden er flad. Så FBI, de holder fucking meget øje med mig. Så de vælger også kun at styre nogle reklamer, jeg får. Det er sindssygt.
Og vi kan slå reklamer fra. Det tænker jeg, vi skal have. Jeg tænker lige, at vi køber 6 måneder. Det er jo lidt, at det er vi er nået til vejs ende. Vi kan sgu ikke lege flere på Tinder i dag. Vi skal købe det Tinder Plus der. Det er en ting, der er helt sikkert. Det er jo, altså, hvis man skal score, så må vi jo give lidt knaster, ikke? Så, peace out. Tak fordi I så med. Smid et like på videoen, hvis I kunne lide. Smid et sub, hvis I føler, at jeg er værd at sub til. Jeg ved godt, det er et røvhul. Fuck det. Hvis I ikke allerede ved, hvad Spoom er, gå ind og tjek deres hjemmeside. Der kommer et link nede i beskrivelsen. Ellers så må I have det fucking godt derude. Peace out. Hvordan vil du bedømme Tinder? Det er så vigtigt, så de får for kun en stjerne. Okay. Skriv feedback. Jeg får ingen likes. Ikke kicks. Likes. Så. Okay.